De her freaking squishies. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Så det her det bliver sidste vlog her på Bali, jeg er rimelig sikker på. Vi har nemlig en 4-5 dage tilbage, tror jeg. Og her i dag, der har mig og min mor klokken 7 lavet yoga, fordi her på det her hotel, der er der ligesom nogle små ting, man kan i løbet af dagen. Og klokken 7, der kunne man ligesom være med til noget yoga, så det gjorde vi, og så bagefter, så gik vi også lige en tur. Og nu er vi så lige kommet tilbage her på hotelværelset, og nu skal vi så ned og lige have os noget morgenmad, inden at vi skal ned og prøve sådan noget softboard, tror jeg det hedder. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvad det hedder, men det er sådan lidt eller et surfboard, men hvor man ligesom står på det, eller man kan sådan sidde på det, og så sådan være ude i vandet-agtigt. Og det har jeg aldrig prøvet før, så det glæder jeg mig sindssygt meget til. Prøv lige at se de her donuts, de ser jo f***ing gode. De hænger bare på sådan nogle pinde. Så prøver vi også lige sådan en her, jeg aner ikke, om jeg kan lide det. Vi har lige fået spist morgenmad, og så har mig og Holly lige stjålet en hel masse frugt. Så tænkte vi bare, at det skulle være vores frokost. Prøv lige at se, hvor meget der er. Der er endda også is i sådan en morgenbuffet. Vi har også lige taget nogle donuts med herinde. First one is on the top. So I laid the focus, let's choose a chibamish. Don't know why you're doing any of the work, see ya. Okay, så vi er på vej ned for at få noget aftensmad. Vi fandt nemlig et sted i går, som vi tænkte kunne være meget nice at tage hen til. Inden at jeg smutter, så ville jeg bare lige vise mit outfit, fordi i går der var vi på sådan et fliemarked, hvor jeg købte den her mega cool nederdel i sådan noget forskelligt sådan patchwork-agtigt. Og så har jeg faktisk også haft købt nogle bukser, men det var et andet sted. Man kan ligesom få det her sådan patchwork mange steder. Jeg tænker, at det sådan er produceret samme sted, men så sælger de det i nogle butikker og nogle sådan gadesælger-agtigt. Men jeg synes bare, den er mega nice, og så har jeg faktisk også købt den her top her på Bali. Så nu er vi egentlig bare til at tage afsted. Jeg har fundet en af dem der, som der ligesom ligger nede på bunden, hvor den var løs. Jeg tænker lidt på, om jeg skal tage den med hjem, så kan jeg måske putte den op på min væg eller sådan noget. Okay, så det er ved at være et par dage siden, at jeg sidst har vlogget, fordi vi ikke har lavet så meget. Men i dag, der er vi altså taget videre til det sidste hotel, som vi skal være i 2 dage. Så vi er ligesom i dag, i morgen, og så i overmorgen, der tager vi så hjem, sådan, så snart vi vågner-agtigt. Men nu er vi altså lige ankommet, så jeg tænker lige, at jeg vil lave en house tour. Så den nederste etage, der er der mor og fars seng, som bare ser sådan her ud. Det er sådan lidt fransk-agtig stil. Jeg synes, det er så mega pænt. Og så sidder Holly'en lige herovre på sin telefon, og vi har lige vores kuffert og sådan noget. Og hvis vi så går herind, så er der et, jeg ved ikke, altså det er ikke, der er 2 sådan badeværelser. Der er et, hvor der ligesom, at man kan gå i bad, så der er 2 bruser, og så er der nogle håndvaske og et karbad, men der er ligesom ikke noget toilet herinde. Og jeg, altså den her stil og den her lysekrone, altså jeg elsker det. Men hvis vi så går forbi vores forældresenger ind i det her lille rum, så er der ligesom badeværelse herinde, så der er også lige en håndvask.
et spejl, et lille toilet, og så er der også, jeg ved faktisk ikke, hvad der er, hvad er det her? Nå, det er bare, hvor der er toiletpapir. Og jeg sagde jo ligesom, at det her var nederste etage, så der er ligesom også en etage ovenover, som er der mig og Holly, vi skal sove, så der kan vi lige smutte op. Alright. Og det ser altså bare sådan her ud, meget anderledes end det hotel, vi lige kommer fra. Det her, det er vist et 4-stjernet hotel, og det vi kom fra var et 5-stjernet hotel. Så igen, så har vi også en seng, vi er ligesom før, men en meget anden stilart. Og så kan I også lige se udsigten heroppe fra. Det er vist det der hus, det er vist der, vi skal spise morgenmad, fordi der er nemlig også morgenmad på hotellet. Og så lige ud fra vores hus, der er der faktisk også en pool lige hernede. Jeg tror bare lige, at vi hygger lidt her, og så senere, så skal vi selvfølgelig lige ud og se, hvad der er rundt omkring. Fordi vi er sådan lidt i tvivl, om der er noget at se her, eller om vi ligesom bare har tænkt os at blive på hotellet nu, når det alligevel kun er 2 dage, vi er her. Og så her, da vi ankom, der fik man også et lille armbånd, så det mega sødt. Og det skulle være et eller andet med, at de 3 forskellige farver, de ligesom symboliserer noget forskelligt. Men den røde, den skulle symbolisere creativity and bravery. Den sorte skulle symbolisere power and protection. Og den hvide, den symboliserer spirituality, tror jeg, man siger. Vi sidder lige her udenfor. Jeg er bare i gang med lige at se noget Bachelor på min MacBook. Og så redigerer jeg lige en thumbnail. Pompurin. 6 kroner, mener du det? Fordi så køber jeg den. Koster den 6 kroner? Den kommer med mig hjem. De her freaking squishies. Fuck, det er lang tid siden, jeg har set det i en butik. Nej, heroppe har de flere squishies. Det er jo spændende. Okay, så endte altså ikke med at kunne lide den der and. Nudlerne kunne jeg godt lide, så jeg bare spiste nogle af nudlerne, men så for at det ikke lignede, at jeg ikke spiste noget af dem, så har jeg lagt det neden under nudlerne. Så bare sådan hed et kæmpe stykke, jeg liggede der nedenunder, så det ligner, jeg spiste af det. Ej, det er det altså ikke. Den er for lille til at være en krokodil. Så skulle det i hvert fald være en babykrokodil. Ej. Pas nu på. Den var der seriøst lige før, jeg kunne se bladene bevæge sig. Når den er nede i det hul der. Så ja, nu er den under brædderne. Jeg kan ikke bunde. Eller jo, på min tasse. Ja, jeg kan stå på min tasse. Det var bagover. What the fuck? Så var du skrevet i hovedet bagud. Sorry. Du har begyndt at drikke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg troede, at dit hoved var mere fast. Det var, om det sådan sad mere fast. Hvorfor du så ondt af mig? Sorry. Kom så af. Jeg vil ikke. Vi blev nødt til at stige ud af vores taxa, fordi man kan ikke komme forbi. Så nu må vi gå, hvis vi overhovedet kan det.